Politik handler om at skabe rammerne for gode liv ved at balancere hensyn. Hensyn til mennesker, virksomheder, fællesskaber og natur. Balance mellem by og land. Sagen om Energipark Tjele er et eksempel på, hvad der sker, når politikere svigter deres ansvar. Jeg står her ved Tjele Kirke ved Tjele Gods. Herovre bagved, der er de marker, hvor Viborg Kommune vil give Biosøg lov til at etablere en energipark på 700 hektar. Et areal større end Tange Sø. Der skal opføres 1785 meter høje vindmøller, 120.000 solpaneler, et biogasanlæg, der året rundt kræver 600 daglige lastbilkørsler. Natur, naboer og lokalsamfund har fuldstændig tabt. Det her område, det er helt fantastisk. Søen, dyrelivet, naturen. Der findes ikke meget smukkere i Viborg Kommune. Det betyder rigtig meget for mig og alle de mennesker, der bor her. Jeg er bekymret for, at Energipark Tjele vil påvirke vores drikkevand og vandmiljø negativt. Når en statslig styrelse i et høringssvar er bekymret for vores vandmiljø og for vores drikkevand, så synes jeg, at der er en rød alarm, der blinker. Jeg er bekymret for, at vores drikkevand det kan blive truet af Energipark Tjele. Vi skylder os selv, vores kommende generationer, og passe på vores drikkevand. Den massive satsning på sol og vind fører samlet set til dyrere strøm. De høje energipriser har allerede tvunget Europas industrielle supermagt Tyskland i knæ. Samtidig gør sol og vind energiforsyningen ustabil og sårbar. Det så vi under de massive blackouts i Portugal, Spanien og dele af Frankrig i dette forår. Derfor er Energipark Tjele et overdrevet og for vort land unødvendigt projekt. Vi bør i stedet satse på moderne kernekraft, som sikrer stabil og billig strøm og varme året rundt, uanset hvordan vejret arter sig. Der er en massiv modstand mod Energipark Tjele, især fra beboerne omkring. Den måde, som de er blevet kontaktet på, nogen er blevet lovet noget, andre er blevet troet med noget andet, det er ikke en måde, man kan arbejde på. Hvor er det for en fantastisk natur, vi er ved at ødelægge med så mange hektar jernmarker. Ude i baggrunden, der kan man se foderstoffen over i Tjele. Den er 40 meter høj. Vindmøllerne, de kommer op i 185 meter høj. Hvorfor skal sådan en natur ødelægges? Alle power-to-x-anlæg, som det hele skal munde ud i, det er kun på tegnebræt. Der er intet, der er en realitet. Vi står sammen på tværs af partier. Vi arbejder for at sikre rammerne for gode liv i hele Viborg Kommune. Til kommunalvalget den 18. november har du muligheden for at gøre en forskel ved at stemme på os.